Når vi har sådan en sofa-setting, som den her, så der er to ting, som jeg synes er relevant at kigge på, når man skal indrette med sin lampe. Og det ene er, at man får et diffust blødt lys, som ikke generer nogen, men samtidig også, at man undgår blænding, hvis man sidder i sin sofa, og man sidder forholdsvis dybt i sofaen. Og så er der en tredje ting, som er ret så vigtig også, at lampen ikke kommer til at hænge i vejen. Det kan være, at den ikke hænger i vejen, når man rejser sig op, og man banker hovedet ind i den, eller det kan også være, at man kan kigge under den og se fjernsynet. I det her tilfælde er det så en lukket strand-lampe, vi har til at hænge. Og den har den fordel, at man får det her diffuse lys ud gennem cocoon-materialet, som egentlig giver et blødt lys til rummet. Men den er samtidig åben en lille smule i bunden, så der kommer lidt rette lys ned på vores sofabord. Men fordi den er så lukket, og fordi skærmen er så dyb, og lyskilden er inde i midten, så kan jeg faktisk også sidde i sofaen og have lampen til at hænge forholdsvis højt, så den ikke kommer i vejen, uden at få direkte indkig til lyskilden. Det jeg får ud af at have den her lampe til at hænge på den måde, det er, at jeg selvfølgelig får en masse lys i rummet, og jeg får en hyggelig lys i rummet. Men det er ikke så anvendeligt, hvis jeg skal bruge det rent funktionsmæssigt til at sidde og læse. Sofa-sætningen kan det også nogle gange være relevant at have noget mere direkte lys, hvis man ønsker at sidde og læse en bog for eksempel. Der kan en gulvlampe som den her være god at bruge. Nu er den her meget lille, vores type floorlampe, og det betyder, at jeg kan trække den tæt til mig og egentlig skabe mit eget lille rum omkring mig, hvor jeg får noget meget fokuseret lys ned på min bog, som jeg sidder og læser. Det kan også være, hvis sofaen står op mod en væg, og man så kan montere en væglampe bagved sig. Men det, der er ret vigtigt, det er, at man har mulighed for at justere lidt på hovedet, så man kan styre lyset derinde, hvor man gerne vil. Og måske også endda dreje på lampen, så det kan pege til en retning, der nu er nødvendigt. Men det står i ret stor kontrast til loftlampen, som vi snakkede om tidligere, som giver et blødt rumlys, og hvor den her er meget funktionsbaseret.